Hej mine damer og herrer, velkommen til det første episode af Rest of Dead. Og jeg har stort set kun set billeder og en lille smule af selve noget introværk af det, så jeg ved sådan nogenlunde hvad det er nemlig. Og jeg synes det ser rigtig rigtig fedt ud, og jeg tænkte nemlig at jeg gerne vil dele det sammen med jer. Så jeg håber naturligvis I tager rigtig godt imod det første episode af forhåbentlig mange. Men lad mig se hvad der sker. Men ja, lad mig se bare springe ud af det. Min navn er Morten, og ja, it's gonna be awesome. Og ved ham der lægger stemme til Kranjemanden. Jeg er ret sikker på at jeg ved hvem det er. Nu kan jeg simpelthen ikke huske hvad den hedder, men de gamle film fra Hellboy af. Ham der spiller Hellboy nemlig. Jeg skal nok lige finde ud af præcis hvad han hedder. Men jeg kan i hvert fald huske, at han er i hvert fald født i 1950, ved jeg. Så meget ved jeg da. Og jeg tror ikke jeg behøver at gå så meget ind til intro som sådan. Jeg tænker det ligger faktisk fint, tror jeg. Ellers så skal jeg i hvert fald nok lige selv få det hørt igennem, og så lige se, om jeg kan få ændret lyd, musik og sådan noget. Men lige indtil videre, der tænker jeg, der er det faktisk fint, så... Okay! Okay. Woo! Ooh, okay. Ah, okay, så det er helt fuld. Okay, jeg synes bare ikke, det virkede så til at være så højt. Ah. Underlov, der ikke er noget intro, men det er fedt, at det er Tilesens grafik, og grafikken minder rigtig meget om det nyeste Hellboy-spil. Som jeg nok også tænker, at jeg skal have fingeren i. Eller det håber jeg da. Jeg tror, det er en Winchester. Okay. Nice. Bam. Og selvfølgelig han skal lige reload, det er jo klart. Quite nice, han lader selv nemlig. Sjovt nok, så har den her kun 3 skud. Og en Winchester, den har enten 7 eller 8, så... Åh. Oh. Åh, oh, okay, så det er healing, det her. Dynamit? One more treasure to balance the odds. Whoop, nope. Oh, okay, jeg skal tættere på for... Right. Ka-ching!
Jeg troede, det var det der med, at jeg kunne holde den inde, og så kaste lige så lang tid, som jeg kunne. Men jeg ved, det foregår i 1888. Jeg er ret sikker på, at det var meningen. At først, der er en darkness. Then a heartbeat, weak, sickly. Reality coils and unfurls in time with a stumbling rhythm. Corridors, doorways, and dust are shattered, twisted, and rearranged. Somehow I know there is something terribly wrong. This is not how death is supposed to be, and I wake. Okay. All right. What folks expect to see when they die. I'm guessing a rundown bar ain't high on the list. The last thing I expected to see was a rundown saloon. I guess there's always folks looking for a way to ease their path to hell. Well. Okay, jeg trykker ikke. Okay, så den gør det selv. Meget interessant. Som regel så kan man selv få lov til at trykke videre, når man er færdig med at læse det eller sådan noget. Men ikke her. Kunne altså være cool, hvis det var fuldt vost. Håber, at alle de faktisk snakket. Der er noget den der vej. Lad os dække det. God damn. Det er ikke engang en revolver, det er en flintlock pistol. Med tre skud i, har der i hvert fald hvad jeg ved, så har der altså kun et enkelt skud, så... Så jeg kan vælge imellem dem. Åh, og piltasterne virker faktisk også. Ups. Så det er geværet, og det er pistolen. Ja. Alright, cool. Det er lidt mystisk, jeg har for evigt ammunition. There we go, læg dig. Der er ikke noget her. Nej. Nå. Hmm.
Jeg ved ikke engang, hvor der er længere hen ad, faktisk. Nej, det kunne jeg ikke få lov til. Nope. Get back, stupid monster. Wait. Now. Sådan der. Men jeg undrer mig over, hvad der var den anden vej. Come on. Oh, okay. Så mine opgraderinger bliver mistet simpelthen, når jeg åbenbart dør. Okay. And fire damage. Speed. There's nobody there. Det er altid ret med noget lidt ekstra energi og sådan noget også. Alright, lad os se. Another gun. Ja, det kan jeg ikke. Jeg har kun de her to. Så min pistol stærkere. Eller min rifle stærkere. Nok det er i hvert fald min rifle. Jeg ved godt, at min rifle tager lige lidt længere tid om at skyde bots. Ja. This thing could do some real damage. No. Okay, jeg bytter dem rundt. Den er ikke så stærk igen, men jeg kan så fyre lidt hurtigere faktisk. Ja, lad os gøre sådan her i stedet for. Nej, lad os lige prøve at... Nej. Ja, der er stadigvæk to steder, jeg skal hen og have kigget på, hvad der kunne være der. Men den er låst i hvert fald, så jeg får ikke det tjekket, desværre. God damn! There we go. Hvor fuck er de? No! There we go, men rull. Kom, kom, go, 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 go. Nå, okay. Så jeg er nødt til at gå hen og få lyset til. Jeg kan godt se, hvor han er henne. Nej! Okay. Bitch. Sit your down asses, boy. Nej, jeg tror jeg kunne daske dem der. Kan jeg ikke det? Jo. Det kunne jeg sgu. Jeg er stadigvæk meget nysgerrig. Der er nu stadigvæk steder, jeg lige vil gå tilbage. Fordi der er stadigvæk den her vej, og der er også den anden vej.
Nej, jeg tror, det var 3 skud. Ja, fordi jeg får samlet mere og mere af, nemlig. Quite nice, I like it. Så der er jeg i hvert fald ikke stærk nok. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg skal bruge dynamit. Fordi jeg kan se, det er jern, nemlig. The music is good. Okay. Så der er en mere af dem. Jeg tror, når jeg går ind der, så når jeg dør, så er det der, at jeg rent faktisk starter. Jeg kan også se kortet nede i hjørnet. Det er faktisk først nu, jeg holder øje med det faktisk. Men jeg må lige se, om jeg kan huske, hvis jeg får fat på noget dynamit. Men jeg skal tilbage. Nå, lad mig lige rent faktisk gå lidt længere tilbage. Fordi der var et sted, jeg ikke fik tjekket, og jeg vil gerne se, hvad der rent faktisk er der. Det var vist den her vej. There we go. Bare som healing. Virkelig? Ikke andet? Oh, hey! Wow, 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 wow! Jeg troede, det var en, jeg kunne snakke med. Det var derfor, jeg gik helt hen til ham. Fordi jeg har set, der er nogle af dem, jeg kan snakke med, ved jeg, men... Wow, what's this? A new weapon? Okay. En skriftrulle? Jeg har ingen idé om, hvad den gør faktisk. Ja, det må gøre et eller andet. Sikkert noget ekstra beskyttelse. Jeg kan se, den lader op. Så... Skulle lige se, der var ikke. Nej. Det var vist her til at komme ind af. Se, der står ikke noget med... Are you sure? Are you safe? You watch you out? Nej. Jeg går ud fra, at den gemmer for hver bane, at jeg genfører. Eller, det håber jeg da. Det er jo lige med at finde ud af, hvordan det hele nu virker. Hit. Tjek jo, jeg fik gjort det, jo. Men jeg mangler stadigvæk. Nej, den gør ikke noget. Fair nok. Får selvfølgelig ikke gjort noget 100%. Se. Ja, der er også noget den der vej op. Men ja, lad mig lige tjekke den her vej først så.
Oh my god, dynamit! Ah! No, oh! Yeah! Alright! Okay, så jeg skal rulle ned for at komme videre ned, og jeg kan garantere, at det ikke kommer tilbage, så... Okay... Even out here, someone was looking to save you the troubles of a heavy purse. Okay, så den koster 350 for øksen. Og jeg har 234. Pistolen koster 250. Og det ligner en... Jeg tror, det er en form for en shotgun eller sådan noget. Ja, jeg har faktisk råd til en, så... Ja. Buy it. Kan I... Der. Can I buy it now? Jeg ved ikke, om der er en knap, hvor jeg kan drop it. Nej, fordi jeg har kun plads til de to våben, nemlig. Men jeg kan godt se, at jeg kan ikke drop dem. Så jeg kan desværre ikke købe den så. Nej. Enten det, eller så fordi jeg skal være i level 2 for at kunne købe den. Men der står, jeg ret sikker på et tretal dernede, står at jeg er i level 3. Men jeg kan i hvert fald ikke købe den. Så det vil sige, øksen kan jeg så heller ikke købe. Så den kunne jeg så åbenbart godt købe, den her. Men den anden kunne jeg ikke få lov til at købe, desværre, fordi jeg ikke har plads til dem. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil kunne smide dem. Så det er der ikke noget af. Så jeg kan ikke... Det er faktisk ret dårligt, synes jeg. At jeg ikke kan få lov til at smide dem. Og hvis jeg kan, så ved jeg i hvert fald ikke, hvordan. Fordi jeg har trykket på alle knapper. Jeg kan se, der sker ikke noget som helst, nemlig. Nej. Mystisk. Nej. Okay, fair nok. Det var vist her, hvor jeg kom fra. Lad os lige se. Hvad gemmer der så? Den her vej. Au! Kom nu! Move your body! Ow! Nope! Nope! Jeg gemmer mig her. Cool. Jeg er ikke noget, der gemmer sig hernede, kan jeg se.
Jeg kunne forestille mig, at jeg skal nok springe for at komme derover, tror jeg. Men jeg er stadigvæk meget tvivl på, om jeg så kan springe tilbage. Der vi går, det var den ene af dem. Die bitch. Geværskud og en pistolskud derefter færdig. Der vi går. Mor? What the fuck? Fair nok, så ved jeg det nu. Hvad var der herover? Det er sjovt, så det her det kan jeg så godt, men den anden den kan jeg så ikke. Swap stod der også. Ah, okay. Okay, wow. Oh, a shotgun. Det var den anden så altså også, så. Det kunne godt være slutningen. Det er det også, ja. Godt, nice. Nå, så det kan jeg ikke. Okay. Så er der faktisk kun et enkelt sted, at jeg faktisk gerne vil tjekke. Jeg skal lige se. Ja, jeg skulle lige tjekke min. Så var det her. Det kan jeg heller ikke. Ja, fordi jeg kan jo ikke gå videre jo, så. Lad os se. Det var det der sted, hvor jeg tror, jeg skal rulle ned. Lad os lige se, om jeg overhovedet kan. Lad os nu se, om jeg overhovedet kan huske vejen. Okay, fair nok. Det virkede bare som om, at jeg sagtens kunne rulle derned, men det kunne jeg så ikke. Jamen, ja, så er jeg færdig med det. Godt, jeg lige fik det tjekket. Men jeg fik næsten fundet alle sammen, tror jeg. Jeg fik så godt nok ikke den tredje, og jeg synes nu altså, jeg har tjekket det hele her, men som jeg sagde, jeg får nok ikke gjort 100% tingene. Så. Og jeg spiller det nu på min måde. Så ja, velkommen til Purgatory. Nice. I could feel the witch long before I saw her. The way you could feel a storm coming from a long ways off. Jeg går ud fra, at den gemmer her. Men lad os lige høre, hvad hun har at sige. Jeg glemte, at der ikke var snakning.
Small healing, tror jeg står flaske. Og tænker, jeg må nok hellere købe to bare for en sikkerheds skyld. Så hun, jeg går ud fra, at hun dukker op nogle par gange, går jeg ud fra. Men jeg har så ingen idé om, hvordan jeg skal komme til at bruge dem. Fordi jeg er rimelig såret faktisk. Så og jeg kan i hvert fald ikke komme videre, så jeg går ikke ud fra, at jeg skal fylde op, skal jeg det? Udmærket, så det okay. Så der er det der oversavet form for jagtgevær. Rifler, små guns, Winchester. Boosting flaske kan jeg se. Det er sikkert sådan en, så kan der være mere, mere IQ herude fra. Lad os bare få den der gjort. Og der går nok ikke så lang tid, så får jeg nok en lang rifle også, kunne jeg forestille mig. Så. Sådan der. Nå, lad os se, hvad vil han. Quite nice, I like it. Thank you so much. Dejligt. Jeg håber, at den gemmer. Jeg går ud fra, når det her symbol er nede i hjørnet, så gemmer den. Smell of the hunt, blood, torn flesh and bones sucked hollow. The hunt. Alright. Jeg håber virkelig, at den gemmer. Ah, så det er sådan, jeg vil kunne se kortet. Det tænkte jeg faktisk ikke på sidste gang. Det er jo lidt, at jeg ikke kan gå ned her og så gå ned og så vælge våben her. Jeg bare kan gå hen og så sige drop våbnet. Men det er der åbenbart ikke noget af. Men der sker i hvert fald ikke noget. Det er lidt ærgerligt. Det kunne de godt have haft gjort. Man kunne gå ned og så lige have taget våbnet. Så smide det, som der var plads til nogle nyere. Men nej. Det kan de åbenbart ikke finde ud af. Enten eller så er det bare mig, der gør noget forkert. Men jeg er i hvert fald stadigvæk ved chapter 1. Jeg kan også se, at der er også continue run. Så dig, den har defen i hvert fald gemt. Fedt. Jamen ja, hvis I naturligvis gerne vil have, at jeg skal fortsætte med en 2'er, eller part 2 hedder det selvfølgelig, så vil jeg gerne have 5 visninger. Når jeg kan se, at den har fået 5 visninger, så kommer der en part 2 og en part 3 selvfølgelig. Inden jeg beder om noget der selvfølgelig. Men ja. Og det håber jeg naturligvis, det virker Death Knife til at være et virkelig awesome spil. Så, men selvfølgelig har jeg ikke spillet det så lang tid, lige lidt mere end en halv time. Men i hvert fald, hvad jeg har spillet, det virker til at være ret awesome faktisk. Og jeg undrer mig lidt over, at der ikke er så meget historie. Jeg havde ret med, at jeg fik en historie, hvem han var, og hvorfor han er der, og hvorfor han jæger de monstre og demons og sådan noget jo. Men det kan være, at nu længere jeg kommer ind, nu mere historie kommer der. Lidt mere fortælling. Men lad os nu se, hvad der sker. Men nok om det, nok om det. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, dele med venner og familie. Og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt.
på et andet derude til næste gang. Og når jo, I må også meget gerne abonnere på kanalen, lige over hår og ringe med klokken og alt det der snask. Det vil nemlig kunne gøre, så jeg kunne fortsætte med det her. Og naturligvis så meget andet. Pas rigtig godt på en anden derude til næste gang. Og når jo, tak fordi I overhovedet ser med. Hej med jer.